fryser ikke. Ved I, hvad man kan gøre, hvis man fryser? Det ved jeg, at man kan danse. Du vil gerne danse. Jeg vil danse lidt med mig. Kom så. With tiny tin horns and little toy drums, Rudy toot toots and rummy tum tums, curly head dolls that toddle and coo, elephants, boats and kitty cats too. Come on! Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. And then kids and girl and boy will have a jubilee. Watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town, oh yeah. Woo! Yeah, Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Yeah. Sådan der, Louise, du kunne blive ved på min skyld. Der er virkelig god stemning her. Det må jeg sige. Nu er, har du lovet, at julemanden han kommer til byen. Så kommer han også. Lige præcis. Og nu er det også sådan, at vi har snakket lidt om den der liste, om man skal opføre sig ordentligt, og om man så får gaver alligevel. Og vi var faktisk ikke rigtig, og jeg ved ikke rigtig, om vi blev fuldstændig enige om. Det var lidt et mysterie, hvordan at julemanden holder tjek på, at alle gaver ligesom bliver afleveret til de rigtige ønsker. Ja, det må også være svært, ikke? Men ja. Den har jo den her vildt lange liste ja. Med ønsker. Og den her sang? Det var den her sang. Ja, og der var jo både både og elefanter, og der var dukker med krøllet hår, og så var der en Rudy Toot Toot, du også sang om. Ja. Og det var jeg ikke helt klar over, ligesom om julemanden også kan forstå. Altså, hvem skal lige have en Rudy Toot Toot, og hvad er en Rudy Toot Toot? Og hvem ønsker sig en Rudy Toot Toot? Er der nogen her, der har det på listen? Er der nogen, der ønsker sig en Rudy Toot Toot? Nej, der er to derovre. Hvor? Hvad er en Rudy Toot Toot? Ved jeg ikke. Men det kunne være meget fedt at have en, ikke? Jo. Og jeg mener bare, så kan man jo så se, når den er der og læse brugsanvisningen, ikke? Hvad er en, ved du, hvad en Rudy Toot er? Ja. Hvad er en Rudy Toot Toot? Rudy Toot Toot. Blokfløjt. Hvad er det? Det var en trompet. Det var en trompet? Yes. Sådan, det vidste du. Yes. Og så var der en rummy tum tum. Rummy tum tum. Nå. En blender. Nej, ikke en blender. En tromme. Nå ja. Yes. Okay, vi er over i det der. Men det må være en lille baby tromme. En rummy tum tum. Ja, det er nok et barneønske. Ja, det må det være. Det må det være. Men prøv at høre, der er mange rigtig fede ønsker. Hvad er der nogen? Nu kan man have cykel, lidt penge. Hvad ellers? Er der nogen fede ønsker? Hvad skal du da? Hvad for noget? Telefon. Nå ja, selvfølgelig. Wow. Tror du, du får den? Ved du aldrig? Andre ønsker? Det er nu, I skal sige det, for det kunne godt være, der er nogen, der lytter. Det kunne godt være, nogen, der lytter et eller andet sted i Nordpolen. Men ved du aldrig? Hvad ønsker du dig? Mig? Ja. Jeg ønsker mig kursus i havkajak. Det er da ikke så dårligt. Så må jeg bare ønske og håbe på, at det bliver det varmere. Lidt koldt ja. Nu, ikke? Jo, det kan godt være, at jeg lige venter lidt med at bruge det. Off-season. Jeg ønsker mig en hvid jul, hvis det kunne lade sig gøre. Hvis der er nogen, der hører efter. Det kan vi da godt. Det vil jeg da gerne give dig en julegave. Vil du det? Ja. Altså, det er det, du ønsker dig allermest. Jo, men det er måske let for dig bare at sige, og så bliver det ikke alligevel. Ah, men okay. Når jeg synger sol, kom igen, hvilket jeg gjorde i morges, så skinner solen. Okay. Når jeg synger, at julemanden kommer til byen, så kommer han til byen. Kan du så ikke bare synge nu, så vi kan få det overstået og få noget sne nu? Vil du gerne have sne nu? Hvis du kunne fikse det? Det kan jeg. Skal vi? Ja. Jamen, det bliver hyggeligt nu. Og det er også det med alle julesange. Det er hyggen, der bare er der. Men der er ikke en sky på himlen. Jeg tror, der er svært med det. Bare vent. Men det er koldt udenfor. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Don't your sign is stopping, and I bought some corn for popping. The lights are turned way down low,
hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm and fire slowing down. And my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, when we finally kiss goodnight. I hate going out in the storm, but if you really hold me tight, all the way home I'll be warm and the fire's slowing down. But my dear, it's still goodbye. And as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Lige præcis. Tak fordi du holdt dit løfte. Det var så let. Jamen altså, tænker du kunne skaffe sne, og tænker det så blev sne, og tænker det så var, ligesom kan man sige, de nu er her. Ja, det kan jeg også gøre i juleaften, hvis du gerne vil have det. Jamen prøv at her, og så gør det landsdækkende, og så lad os få en sindssyg hyggelig jul. Okay. Kunne ikke være bedre. Prøv at høre her. Mere stemning. Jamen, jeg er slet ikke for nok nu. Nej, det kan jeg ikke. Prøv at høre her. Julen, den kan man se, og man kan mærke den, og man kan røre ved den, og man kan hygge sig i den, og du kan mærke det. Ja, jeg har det altså i ansigt. Jamen, lige præcis. Det er bare jul. Det er jul. Det bliver fantastisk. Men man kan også godt få jul i maven. Jul i maven? Ja. Altså, tænk en gang på, hvad siger du? Julemad. Jamen, lige præcis. Der er så meget. Hvad er din bedste julemad? Risalarm. Jamen præcis, der er masser af gode ting. Risalarm, hvad siger du?